Nästa station, Ridsgård. Nästa, Ridsgård. Spørgsmålet er, om jeg skal rense den pind tilbage efter. La beauté. La beauté. Sådan dejlig lyd, de her pinsen hår mod keramik. Ja. Faktisk. Vil du vinkoppen op og lige tage en tår? Ja. Og så er det mens den ruller. Jeg har nok mere med, og det må jeg sige rigtig meget med. Altså nu har vi alle sammen fået børn, så blev det lidt mindre. Men ja. Nu gik det op for os, der lørdag, så vi godt kan, vi kunne sagtens mødes i weekend og sådan noget, når børn er blevet puttet. Det havde jeg bare ikke rigtig tænkt over, jeg tror alle har haft så travlt. Thank you.